Jeg vil gerne gravere på denne her coaster. Den kan være svær at lægge helt fuldstændig præcis ned på pladen, så her er et lille ninja tricks. Start laseren. Nu kører den rundt, der hvor den vil printe. Jeg lægger nu forsigtigt et stykke papir ned. Pas rigtig godt på ikke at komme til at skubbe til læseren imens. Sådan der. Giver den lige et stykke tape for en sikkerheds skyld. Og herover og igen. Passer på ikke at komme til at være i vejen eller skubbe til den. Sådan der. I mit print har jeg lavet et output, hvor der kun er en ydercirkel, der bliver brændt. Så jeg trykker nu heromme på start-knappen. Og så skulle laseren lave min cirkel. Så nu kan jeg placere min coaster fuldstændig snorlige.